Hvad så? Hun slog den trøje, mand. Jamen, der bliver slidt under pres. Ja, men det er altså vigtigt at være godt forberedt på et filmsæt. Og hvis du er under for meget pres, kan du nemt komme til at glemme noget, og du kan eventuelt miste en kunde, og det vil vi ikke have kommer til at ske. Derfor så vil vi samle 5 tips, så du altid er forberedt og ikke laver nogen fejl, når du er ude på sæt. Her kommer de. Ja, tak. Så det første tip er at kende din kunde rigtig godt. Og her har vi skrevet en masse punkter ned, så du kender dem hele vejen rundt. Målgruppen. Det er altid rart at have styr på, hvilket audience det skal ud til. Også så du kan sige over for kunden, at du har gjort dig nogle tanker om, hvor du gerne vil have det hen. Til næste punkt, hvad budskabet er. Hvis du skal lave en præstationsvideo for en virksomhed, som sælger smykker, kan budskabet være, det får dig til at se yngre ud. Så vil du fokusere dit content på det. Så er det også rart at have styr på, hvor ambitionsniveauet ligger. Vil din kunde gerne have droner op i luften? Vil de gerne have 2 kameravinkler på? Alt sådan noget kan være lidt svært, og det koster penge. Så det er vigtigt, at kunden ved, hvad du har af ressourcer, og hvad det kommer til at koste. Så der ikke sker nogen misforståelser, og så de aldrig bliver skuffet over produkter. Så er det godt at have styr på, hvor videoen skal offentliggøres. Det vil folk tit spørge ind til, når du er ude og filme, f.eks. til events. Så vil de hele tiden spørge, hvor bliver det offentliggjort? Hvor bliver det offentliggjort? Så er det rart at kunne sige det. Og især også at vide, hvilket format det skal filmes til. Om det skal filmes til Instagram i 9.16 eller til hjemmesiden i 16.9. Hvad for noget indhold skal der være? Skal vi have b-roll? Skal vi have interviews? Skal vi have nærbilleder af nogle produkter? So on, so forth. Det kan man jo for eksempel bruge storyboard eller moodboard til. Do your research. Kig på din kundes hjemmeside, kig på deres social media. Prøv at få en forståelse af, hvad de laver, så det ikke bliver så overfladisk, når du kommer ud. Så ved du, hvad du skal fokusere på, hvad der er vigtigt. Så ved du, hvordan du kan trænge ind til kernen. Helt basic her til allersidst, når du møder op på sæt, så er det altid rart at have en kontaktperson. Telefonnummer og så eventuelle tidspunkter i løbet af dagen. Det jeg godt kan lide at gøre, det er at sætte min telefon på vibration. Fordi så er der ikke nogen, der kan høre det. Jeg kan bare lige mærke i lommen, når der er noget vigtigt, så vibrerer telefonen. Så misser jeg aldrig noget. Så sæt nogle alarmer i løbet af dagen. Så vil jeg bringe den videre til Lasse. Her kommer han. Jeg elsker at være ude og filme for kunder. Det er det fedeste i verden. Men når jeg så kommer hjem og skal sidde og bruge tid på at klippe, så er jeg ved at slå mig selv ihjel. Derfor er det fucking vigtigt at være forberedt inden du tager til kunden. Dengang jeg var ny inden for branchen, der var jeg bare ude og finde ud af alt jeg så. Og det er også fedt, du får en masse lækre momenter. Men hvis du er forberedt og ved, okay, jeg skal have et, hvor nogen der er rigtig glade, nogen der griner, et interview, og en bedstemor siger, at hun elsker sit barn eller sådan noget, så er det forberedt. Så ved du, at du skal have det, og så når du har fået det én gang, så filmer du det ikke igen. Jeg har et eksempel her. Jeg var ude og filme noget, der hedder Riksturen, som Livgarden er på for omkring 1,5 år siden. Der filmede jeg alting, og jeg slog mig selv ihjel, fordi jeg løb også med på turen. Hvor jeg var derude i 4 timer, kunne jeg have nøjes med at filme i 1 time, og så have alt materialet til hjem og bruge resten af 3 timer på at filme. Derude vil jeg spare nærmest en hel dag, bare på at være forberedt. Som I kan se her, så den her video er altså kun 3,5 minutter lang. Jeg tror, jeg har brugt 4-5 dage på at klippe den. Det går ikke. En måde, du kan gøre det på, det er... Nu har vi lige lavet en aftale med Filmhøjskolen Møn, hvor vi skal ned og filme en promovideo for dem. Der har vi sendt det her dokument, hvor der siger præcis, hvad der er, de får. Vi skal lave en iscenesættelse, hvor vi ser nogle elever gå ind til noget morgensamling, og vi skal lave noget, hvor der er nogen, der sidder i et mødelokale og planlægger til nogle optagelser og sådan noget her. Noget andet, man kan gøre, det er at tage ud på location, inden man starter. Vi var ude og filme et kunstgalleri for 5 måneder siden eller sådan noget, hvor det var rigtig vigtigt for kunden, at man får en nær relation til hans galleri. Derfor var det vigtigt for ham, at vi fandt nogle steder, hvor den normale gæst på hans galleri måske ikke ville finde. For eksempel den her rose her, der var malet på en væg, eller et billede opfra, som de måske ikke altid havde adgang til selv at se. Og det må nu så ud i det her moodboard her, og det er faktisk også, som vi vil klippe det. Bum, hele videoen er klippet, og vi har ikke engang filmet det endnu. Perfekt, man. Pissefedt. Hej, og velkommen til tredje tip. Jeg er her, fordi jeg skal fortælle jer om de tekniske forberedelser, der også ligger bag det at lave content. Og for det første er det skide vigtigt, at du oplader dine batterier. Batterierne sidder i alle de ting, du bruger, og er de ikke opladt, jamen så kan du ikke skyde. Det er meget simpelt. Er det ikke gjort, så er du på skideren. Oplad din powerbank og din gimbal. Pak alt dit udstyr. Pak det praktisk. Pak det kvadratisk. Pak det godt. Er bilen tanket? Kan jeg sgu ikke huske, jeg kørte 700 km i går, men den kører på diesel, så det kan være, der sidder noget tilbage. Jeg ved det ikke. Husk at gøre det. Og
har I sikret jer en parkeringsplads, når I kommer frem. I gider ikke bære 200 kilo udstyr, så det er vigtigt at kunne holde lige ved siden af location. Derudover så er det mega vigtigt, at du husker en ekstra trøje. Den kan blive våd, den kan blive beskidt, det kan være koldere, end du lige havde regnet med. Husk altid en ekstra trøje. Er det dit SD-kort, det her, Lasse? Det der SD-kort? Ja. Ja, det er sgu nok. Ja. Jeg tror ikke, jeg havde glemt det, hvis jeg husker at lave en udstyrsliste til det job der. Det er fucking vigtigt at lave en udstyrsliste, så jeg ikke glemmer jeres ting, når jeg tager ud til sæt. For eksempel, hvis jeg er ude hos en kunde og mangler et SD-kort, så kan I ikke levere et produkt til kunden. Så bliver kunden nok ked af det, og du bliver ked af det, fordi du ikke kan levere et pissefedt produkt til din kunde. Du får ikke nogen penge og får en dårligere medlemskabsspejl. Det er der ingen, der ønsker. Derfor har vi lavet en mega fed udstyrsliste, hvor der står alt det, vi kunne håbe på at tage med ud til et job. Og så hver gang vi laver et job, går vi ind og krydser af, hvad vi gerne vil have med derfra. For eksempel kunne et job være, at man skal ud og filme små børn, der spiller fodbold. Det skulle vi. Problemet var bare, at vi havde kun 2 spor tasker, fordi gearkasser til bilen var selvfølgelig gået i stykker. Så vi skulle tænke hurtigt. Der var ikke plads til en drone, der var ikke plads til et smart wireless Hollyland-system, så vi kunne få det wireless op til kunden. Ikke sådan noget smart noget. Dog sådan en dejlig low pro taske her, der kan man få plads til både gimbal og et dejligt lille Cinecam. Så det var det, vi havde med. 2 sæt, en ASUS 3 med gimbal og en håndholdt. Så vi fik lidt blandet, og til sidst så blev det sgu egentlig meget fedt. Udstyrslisten, den kan I selvfølgelig også få adgang til. Vi vedhæfter den i vores beskrivelse, så I kan komme ind og se den. Fordi vi vil rigtig gerne det. Hvad laver du, bro? Jamen, jeg skal videre. Hvorhen? Til næste tip. Tilpas dig nu rammerne. Sørg nu for at få en god nats søvn, så er du frisk veludviklet til den næste dag. Så skal jeg nok lade mig sige det igen. Og så ellers tage tilpassende tøj på. For eksempel hvis du er til et bryllup, så tage jakkesæt på. Det vil gøre, at du passer ind. Lad være med at tage en t-shirt på. Det kan godt være, at du vil underdress lidt for ikke at stå ud, men du vil altså stå ud, hvis du tager en t-shirt på. Så tag nu en blazer på. Ellers så til normale events, så tag sort tøj på, så du ikke står ud. Ja, og så er du alligevel... Ja, husk et bad, ikke? Det er svært.